Ja. Jeg vil gerne være med sådan en lemmer. Du vil gerne lemmer? Ja, det er lemmer. Der er simpelthen lemmeren til her på scanneren. Alle 6 de sad lige i skabet, og kunderne stod der, indtil der var en kunde, der siger, må vi så også godt smide med varerne? Det er en ny retail-disciplin, det er mere sat. Vi er på Kirkegårdsvej i dag, og i dag der introducerer vi vores digitale indkøbsvogn som det første i Europa. Og sådan en vogn her, den er jo ret nem at bruge faktisk, også til min store overraskelse vil jeg sige. Det den kan, det er simpelthen, at du lægger din vare ned i en vogn, og så scanner den din vare, og når du har handlet færdig, så swiper man på sin telefon, og så har man faktisk handlet færdigt her. For at kunne bruge den her vogn, så kræver det jo faktisk, at man har vores Netto Plus app, og allerede det har kunderne taget rigtig godt imod. Vi har introduceret Netto Plus appen, hvor du blandt andet også kan bruge Scan & Go, hvor du selv kan scanne dine varer og betale med mobiltelefonen. Vi kan se, at kunderne virkelig gerne vil have det nye teknologi, og de vil virkelig gerne have, at det er nemt at handle i butikken. Ligesom vi også har introduceret selvscanskasser, så er det her også et af de tiltag, der skal gøre det, hvor kunden bare får lidt mere service på vores app, fordi du kan sagtens bruge sådan en app til et godt tilbud, og det skal den også bruges til, men for os har det altid været meningen at introducere det her app, og så lægge nogle features, nogle services ind, som du kun kan få på din Netto Plus app, og du kan faktisk returnere dine varer på appen. Køber du for eksempel en mørk avocado, kan du tage et billede, scanne den, smide den tilbage, så returnerer vi dine penge. Så for os handler det her om at simpelthen bare lægge ekstra features og ekstra services ind i. Skal vi snakke med en god kunde herovre, så virker det. Og hvad er der i kurven, eller vognen? Hvad har du købt? Der er noget cheesy skovbær, der er skummælk, og der er mandeldrik, og så en hytteost, som jeg har købt. Så lige nu har jeg købt for 77 kroner og 40 øre. Og hvis jeg gerne vil ud og færdig, så kan jeg jo egentlig bare trykke betal. Og så er jeg sådan set færdig. Er der sådan nogen form for kontrol? Alle varerne er blevet registreret, så der er ikke nogen kontrol på den her, og det synes jeg simpelthen heller ikke skal være nødvendigt eller til gene for kunden. Nej. Nu prøver vi det af, og så glæder vi os til at høre, hvad kunderne kommer til at sige til det her. Jamen, teknologien meget kort fortalt går egentlig ud for, at man har en digital indkøbsvogn i sin Netto-butik. Man går ind i butikken, åbner sin Netto Plus-app, vælger sin Scan & Go-app på telefonen, så aflæser man den stregkode, som er i hjørnet af indkøbskurven. Og så fortæller appen, at telefonen er tilknyttet indkøbsvognen, og så tager man ind i sin indkøbsvogn og går ud og handler i butikken fuldstændig, som var det helt normalt. At der sidder 4 kameraer i selve vognen, der sidder 4 lysfelter, som gør, at når du putter dit produkt ned i vognen, forsøger den at aflæse stregkoden. Skulle vognen ikke kunne aflæse stregkoden, har vi lagt alle produkter op i en billeddatabase, hvor den forsøger via billeder og kunstig intelligens at genkende, hvad det er for en vare, som kunden har puttet i kurven. Hvis vi tager et eksempel, så har vi en kildevalg stående her, som vi putter ned i vognen. Vognen kvitterer med en lyd og siger, at den nu er i vognen, og så kommer den ind faktisk direkte på sin Scan & Go-app, og det vil sige, at allerede her har den lavet salgsregistrering. Hvis man fortryder, kan man enten fjerne den, klik, og så forsvinder den også op fra appen, eller også så kan man faktisk direkte i selve Scan & Go-appen også gå ind og fjerne den. Den kan håndtere varer i løsvægt. Den har en udfordring, hvis man putter mere end en i samme kurv. Så beder appen ganske simpelt om at fortælle, hvor mange æbler var det, du puttede i kurven. Skulle der ske, at den slet ikke kan genkende, den siger, at jeg giver op, jamen så bliver vognen faktisk bedt om at aflæse stregkoden som den sidste mulighed. Ved at swipe på din telefon, og så kommer der en QR-kode frem på skærmen. Den QR-kode er faktisk din tilladelse til at gå ud. Den viser du til en udgangsgate, og så går du ud af butikken, og så får du kvittering ind i din